tænke sådan lidt, at... Down, down. Down, down. Down, down. Jeg er træt af at lægge ud for din mor. Og Inger, hun skal heller ikke med næste gang nu. Det kan ikke, jeg er registreret! Det her, det sker så bare ikke. Så dårligt. Okay, nu. Jeg forstår slet ikke, hvorfor vi ikke ser det. Jeg synes, at jeg har det hele. Altså, jeg har masser af pand, og jeg har et sted papkast, der står i. Det er lille. Og du er stil. Jeg har lige købt den her nye Nyborg. Jeg forstår ikke, hvorfor. Altså, Nu skal det være. Den ene pige, som den ikke her. men det forstår jeg ikke. Det går i stedet igen. Det er så, det er Nå, skal til at gøre det noget op, Sådan. Den er single, så står det ikke. Nu er det! I'm good at it. Hvorfor kigger folk nu? Jeg forstår det ikke. Jeg tror, altså, det er sådan, at man lige kan gå og kigge, hvis man føler sig sådan lidt. Det kan blive lidt dumt ud. Ja, jeg tror, det er fordi folk, de aldrig ser så lækker som mig. Det er dumt ud, når du kigger. Jeg kommer med bomben. Jeg har givet den. Nej. Øjeblik, jeg har nået at vise. No rugbrød. Vi skal sende nu. It's my life. Du lader dig trække den. Det hele lortet lidt ligesom en strike.